Velkommen til TV Syd. I dag har vi et indlæg om Sønderborg Havneprojekt. Det er Frank Gehry, der har lavet en masterplan over, hvordan Sønderborg den kan være en mere attraktiv by, og vi kan få flere turister og indbyggere hertil. Derfor har vi en reporter ude for at interviewe folk, så vi kan få forskellige meninger og holdninger om, hvilket fantastisk projekt vi har med at gøre. Vi stiller om til vores reporter, Tina Julesgaard. Ved Sønderborg Havn er man ved at omdanne den gamle industrihavn til et livligt byområde ved at skabe aktivitet i området. Hele området strækker sig langs havnefronten og rummer parker, butikker, hotel, boligområder og bygninger til kulturelle formål. Denne masterplan er blevet designet af den canadiske arkitekt Frank Gehry. Dette kaldes Frank Gehrys masterplan. Jeg står nu her med Sønderborg Havn i baggrunden, som Frank Gehry har tænkt sig at gøre en masse fedt ved. Jeg har været ude og spørge rundt omkring, om hvad folk egentlig har hørt til det projekt, men det viser sig, at der egentlig ikke har været nok reklame om det. Vi har fundet ud af, at der er 17%, der cirka har hørt om. Så det her projekt mangler helt klart noget mere at omtale. Efter vi fortalte om det her projekt til folk, har de været ekstremt begejstrede. Og folk håber på, at der kommer en hel masse mere liv i byen, og nede ved havnen, som er ekstremt smuk. Og det her vil jo gøre en hel del for turister og sådan noget i Sønderborg, og der vil det trække mange flere til. Jeg har også været ude og spørge folk om, hvad de egentlig tænker om Borgen, vores store, flotte indkøbscenter, vi har fået her på byen. Der har meningerne været meget delte. Nogle er ekstremt glade for den her nye, store indkøbscenter med mange flere butikker i, end vi havde på gågaden før. Hvor andre er triste og halvkede af, at vores gågade nu er ret så død. Og især butiksejere af gågaden har gået ned om og hjem. Vi har været ude og prøve at få fat i Marete Lund Brock, men hun var ikke interesseret i at være med i vores udsendelse. Men nu tilbage til studiet, og tak for denne gang. Tusind tak skal du have, Tina Julesgaard. Det var virkelig inspirerende. Nu tror jeg, vi skal over til sporten, hvor alle folk vist godt ved, at Daniel Agger han er tilbage i Brøndby, men hvor han i går lige havde sin første gang på græsset. Værsgo, Jens Mogensen.